Han ligger som på lure. Vi tager den anden, Henrik. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Vi kan ikke filme med den der. Det er filmet. Jeg finder den. Den. Hey, lille, kom vi godt hen. Bare væk, ja. Det er efter den. Hallo, læser du ikke skiltet? Oj. Kan det dyr også flyve? Ja, vidste du ikke det? Efter den. Ja, vi skulle da ikke noget, der kunne flyve, vel? Okay, lad mig. Ja, det der, det går Så rigtig godt. glider hun lige ud i vandet. Det kan se godt ud. Er du fanget? Så gør jeg det sgu. Så fanger vi den. Åh, det var glat, mand. Lad mig. Fucking lang hals. Dominik. Ej, så stikker den af.